Godmorgen. Er I klar? Ja! Har I husket jeres hammer? Ja! Jeg synes, det er helt vildt fedt, at I vil hjælpe med at vælte det her gamle stadion i dag, så vi kan komme i gang med det her nye byggeri i morgen. Nu skal vi slå lidt med nogle hammer og sådan noget, men i morgen så kommer der nogen med nogle rigtig store maskiner, og så tager de lige det sidste, det vi ikke når at få væltet i dag. Så skal de jo i gang med at bygge, så det her nye stadion og jeres nye idrætshaller, de bliver klar til næste sommer, og det glæder vi os rigtig, rigtig meget til.